stjæl pakte kufferten, efterlod Danmark bag sig. Direkte fly til Thailand, nyt eventyr er i gang. Strandene er som drømme, markedet fyldt med smag. Gaderne poserer frit, Christian lever hver en dag. Thailand former hans liv, eventyr i hver et skridt. Film det, farm det, del det, Christians nye liv er hit. Solnedgangen magiske, Talbot står så stolt. Smilet på hans læber, hver dag er mere end guld. Jamen, hej, velkommen til en ny film, denne gang på dansk, og på Møllum. Hvad siger I lige til den der lille fikserede AI-sang? Håber I kunne lide den. Den skal lige barberes lidt ned, men jeg synes, der er mange gode guldkorn i den, som den egentlig er, men den er jo lidt lang. Fred være med det. Men jeg blev spurgt meget ind til, om jeg savner Danmark. Altså jeg kan sige, at hvis der var en, der kom og sagde til mig, nu skulle jeg tilbage til Danmark og arbejde uden egentlig nogen grund, så ville han få den her besked. Gud mere, ej! Det gider jeg ikke. Men ja. Jeg savner min tidligere kollega. Det sociale, vi havde på sygehuset. Og så videre og så videre. Og mine venner selvfølgelig ikke mindst. Og nogle af de ture. Blandt andet dig, Michael. Og vores ture til... Jeg prav i fjerdsdagen, i Fie. Og selvfølgelig også fototurene til Polen. Og fototurene til, vi havde i Thailand. Mig og Kenneth, blandt andet. Hej, hej. Hvad er det? Jeg laver YouTube. Må jeg sidde her? Ja, ja. Jeg savner det, mine danske kollegaer og mine venner. Som jeg sagde før, vores rejser, vi har haft sammen. Og så er der selvfølgelig nogle ting, der stadig er bedre i Danmark end herude. Men om jeg vil bytte det? Nej, det vil jeg ikke rigtigt. Som sagt, der er også et eksempel på nogle fødevarer hernede. Der er fire stykker sandwichskink, eller hvad du vil kalde det for. Det koster cirka 18 kroner. Og en kødpølse, der minder om den, vi har i Danmark, 6 skiver, den koster 8 kroner. Så svinekød i form af pålæg, sådan noget som hamperryg og skinke og sådan noget, det er bare generelt meget dyrt hernede. Undskyld, jeg lige fik fjernet fokus lidt. Ja, ja. Men i bund og grund, så trives jeg her, og det er nok det bedste valg, jeg har lavet. Men der vil jo altid være et afsavn. Jeg har jo også min søster i Danmark. I Ase og Nivø og bla bla bla, alt det der. Men det var ikke nok til at holde mig fra at prøve det her eventyr og flytte til Thailand. Så på den måde, nej, der savner jeg bestemt ikke Danmark. Men der vil jo altid være et eller andet, man savner ved Danmark. Den danske sommer for eksempel. Med duften af kulgrill. Jeg er helt taget bare den danske sommer. Jeg elsker jo at sidde på min egen terrasse og til de lange lyse nætter og arbejde. Så, men det var bare lige en lille opdatering for alle de spørgsmål. Om jeg ikke savnede Danmark og ikke kom hjem til Danmark igen? Jeg svarede bare stadig nej, det gør jeg ikke. Så indtil næste gang, og den næste uge det bliver på engelsk. Så må I hygge jer. Pas på hinanden derude og husk, like, share, subscribe igen. Vi ses.